Så YouTube, i dag vil jeg lave en 24 timers challenge ude i en bil, som en der hedder Tobias. Og det bliver rigtig fedt, for vi skal gøre det ude i 24 timer, og vi skal nok filme noget af det, så ja, lad os bare komme i gang. Ja, det er nu vi begynder at hente tingene og alt det der ude i bilen. Så I kan se her, så der skal vi være ude i 24 timer, og tiden begynder først når vi har fået alt derud, og vi ser os ind, så vi begynder bare at sætte det ind nu. Nu starter vi så 24 timers challengen, og klokken er så 16:56 fredag. Så det vil sige lørdag 16:56, der går ud af bilen igen. Lige med 17. Yep. Cirka 17. Ja. Yeah. Så yes. Yes. Og vi skal til at se en film. Hvilken film skal vi se på? Ja, jeg tror vi skal se til at starte med en film, der hedder Kumba. Bare så vi gemmer alle de sådan vildt spændende film til i aften, hvor det begynder sådan at blive lidt kedeligt og sådan noget. Men vi vil prøve på at lade være med at sove i 24 timer oven i hver uden bil. Så det skal nok blive spændende. Ja. Men det kan også være, at vi skal se en alle for en eller alle for to, fordi de er så sjove. Eller klassefesten 1 og klassefesten 2. Ja, det kan godt tænkes. Nu har vi så været ude en time ude i bilen her, så er det stadigvæk 23 timer, men det er fedt nok. Jeg sidder bare og chiller lidt inde på YouTube, så Dice, han er fucking sjov at se. Og så har vi også set lidt TV2 Play og lidt Netflix og lidt af hvert. Ja. Men vi skal også snart ind og sige, at resten er færdig. Men skal jo have 24 timer til at gå, og vi vil helst ikke sove. Nej, det vil vi ikke. Hey, jeg vil lige sige, det her det er ikke clickbait. Ligesom alle andre YouTube. Det er det bare ikke. Ja, så sidder vi stadigvæk her, og det skulle begynde at blive lidt mørkt. Ja, det er sgu lidt creepy. Men som du kan se, klokken er 19:22. Ja, hvor lang tid har vi siddet herude? 2,5 timer? Det kan vi lige gå ind og tjekke. Jeg startede jo stoppet, jo. 2,5 timer? Og vi har bare set lidt YouTube og lidt TV2 Play. Ja. Yeah. Og sådan. Ting og sager. Ja. Men indtil videre har vi sådan holdt så lang tid der. Stadigvæk 21 timer og 42 minutter og 55 sekunder tilbage. Og vi må ikke sove. Nej. Det bliver så slemt. Vi kommer til at dø fuldstændig. Vi prøver i hvert fald at være med at sove. Hey, skal vi lave en aftale kl. 12? Så laver vi en challenge med hvem der kan få vores hår til at se allergrimmest ud. Okay. Er det en god idé? Jo. Men vi ses igen senere. Ja. Ja, som I kan se, så er vi stadig herude i bilen. Jeg skulle godt nok ved at blive lidt træt. Ja, klokken er fandme også mange, den er, eller ikke engang mange endnu. Nej, den er ikke mange endnu, men altså, det er bare sådan, 21, jeg sidder herinde, og min computer er løbet tør for strøm, og det går sgu bare ind rimelig godt. Og der er stadigvæk 19 timer og et eller andet. Tilbage. Ja. Sådan her. Ja, Også lige. vi har lidt sodavand her, som vi har drukket i dag. En Jolly Time. Og så en cola og Pace Jolly Time. Og så mig. Ja. Og har vi lidt chips. Popcorn. Det er sgu lækkert. Så Det er sgu... jeg ved ikke, om I kan se mig deroppe i, deroppe. Okay, YouTube, klokken den er 3:30-4. Der er omkring, jeg har lige sovet i 2 timer. Så der er p. Jeg skal sove. Vi er fandme træt herude, der er ikke noget at lave. Så træt p. Ja. Og vi opdaterer igen om morgenen af. Ses. Klokken er nu 6 eller andet om morgenen. 6:11. Ja, og P han sover, eller han er lige vågnet. Og ja, se, det er ved at blive lyst igen.
Røden er lidt dukket, så... Ja. Men der er stadigvæk 10 timer tilbage cirka. 10 timer og 44 minutter Og jeg skulle bare fuldstændig smadret lige nu. tilbage her i bilen. Men jeg kan godt stadigvæk have lidt chips. Okay, vi er sådan lige vågnet cirka. Ja, og vi bliver nødt til lige at sætte vores elektronik til lader, så vi kan holde ud de sidste 12 timer herinde. Der er kun uden at 7. skulle ud. Hvad? Der er kun 7. Så 7 timer. Det er lige meget. Det er lige meget. Nej, vi gik der i gang kl. 6, så er vi til den 11 nu. Den er 9 p. Spade. Jeg er ikke god til sådan noget. Men vi har lige lag herom bag, så vi kan lige rulle alt andet op og sætte sæderne op igen. Så yes, så lukker vi slitteren. Toft. Men vi ses igen senere. Klokken den er nu 16. 16:54. Så Det vil sige, der går 1 minut. 1-2 minutter, så Ja. er vi færdige herinde. Ja. Og Så vi er lige ved at lufte ud, fordi vi har været herinde i så lang tid, så yes. Ja, jeg har lige fået en til at komme ud og åbne dørene. Så, nu er der ikke lang tid tilbage. Under 1 minut. 55. Så jeg er klar til at gå ud, og det er P også, tror jeg. Jeg skal bare lige rydde op herinde bagefter. Så. Fuck, det er dejligt at komme Okay. ud. Oh. Den er 16.56 nu. Ja, det ved jeg godt. Nu kan vi gå. Ja. Ah! Hendes ben er bare fuldstændig stive, mand. Fuck, de er stive. Det var satan med dig i. Lige ved at strække mig. Ja. Hvad så? Tak fordi I så med. Det var simpelthen vores 24 timers challenge ude i en bil. Jeg forstår ikke, hvordan vi kunne få os selv til det, men det kunne vi jo bare. Ja. Og jeg vil bare sige, hvis den her video får 1000 visninger, så laver vi en til. Ja, så laver vi en, hvor vi ligger udenfor en hel nat. Udenfor. Yes. Men tak fordi I så med. I må fortsætte rigtig god dag, og husk at like, så bliver vi utroligt glade. Og abonnere. Hej.